Vi er kendt som et cirkus, og det er jo rigtig nok, fordi det handler om et sært cirkus. Og hvis I ikke forstår teksten, så handler det om, at i det her cirkus, der er der en brun elefant, som har sceneskræk. Og det er et problem. Okay. Yeah.